til Panetta. Og så er det parti afgjort sådan. Og vi ser her en af specialiteterne for Kvitova. Det var bedre. Ro i hendes spil og slag. Sådan. Ja. Jeg på nogen måde holder med Kvitova, men jeg holder af en god tenniskamp. Og har lidt se hende spille fremragende så mange gange. Det er også godt det der. Det er så tørt. Ja. Og den pakker hun både op og ud. Og hvor mange kampe har hun vundet i sin karriere? 150, og hun har tabt. Og det gør hun faktisk. Og får også pointet. Det er en smart taktik. Godt set af Zvonareva. Ja, det er det, vi er kommet for at se. For at komme godt i gang her. Og hun starter godt. Der får hun faktisk ikke nogen fordele ud. Det giver altså breakpoint. Og det er altså starten til noget stort for Zvonareva. Det er første skridt fuldstændig i den rigtige retning. Men de må altså gøre det, når de tager fejl 3 gange. Hvis det er et ja-tilfælde eller et eller andet, det kan man da ikke stå og spille tennis lige nedenfor. Og Zvonareva kan altså. Den er der. Hun tror, den er klart ude. Se. Okay. Så væk. Ja, den sidder på linjen. Og så spiller Kvitova altså nogle af de flotteste bolde her, hvor hun skal spille dem. Det så vi jo så gudskelov, at
Og hun er altså kommet ud af en situation, hvor hun havde 3 brickbolde imod sig. Ja, super af Kvitova. Han mister koncentrationen, og Lendl begynder at arbejde sig ind i kampen. Og han tager de næste 3 sæt. McEnroe vandt aldrig på Roland Garros. Og nu kan Kvitova også det hele. Og Lendl var... Så alt kan ske. Ja, alt kan ske. Nej, hun får skrevet den hjem. 3 gange er hun ude og slå sig dybt. Den når hun også. Den kan hun ikke nå. Ja, det er ikke over endnu. Ud af armen. Det var godt. Men den er ude. Der er ikke noget at gøre. Kvitova må sige farvel. Til gengæld Zvonareva i fin stil. Flot, at hun kommer tilbage efter den mærkelige vending, denne her kamp tog på grund af nogle udefra kommende omstændigheder. Altså en tilskuer, der falder op. Og det var altså noget, der gjorde mere rundt på Zvonareva, end det var på Kvitova, der kunne finde fokus og udnytte det.